Mit navn er Jesper, jeg er ansat ved Bagergruppen. Jeg har i dag fået lov til at komme til Padborg og besøge Henrik, der har Nielsens Bageri. Henrik er medlem af produktudvalget i Bagergruppen, og Henrik vil i dag vise os en rationel måde at lave ciabatta-lignende dej på, og komme med nogle gode råd og tips, også i forhold til salg. Vi starter lige med en ciabatta neutral. Durum på bordet. I en flad kasse. Og dejen har, som sagt, faldet på frost. Lækker blød dej. Hvedemel ovenpå. Der er 3 kilo dej. Giver 6 fly. 500 gram. Første mulighed. Bank den lidt flad. Få de værste luftbobler ud af. Vi er bag i stikkeovnen i dag, for at vise, at det ligner brød, der er bagt på herren. Anden mulighed. Vrider dem. Og det er faktisk vigtigt at gøre, hvis dejen er rigtig, rigtig blød. Den dej her har 75% vand i. Primært lavet på silomel og durum. Det næste, ciabatta vandbrød. En lille smule mørke i, vender i rumel. Og en lidt større dejmængde. Lidt mel i kanten der. Og lige skrave den. Og alle de dej, du kører, Henrik, de har været inde over frost, og det er den samme? De har været inde over frost. De har slået 4 dage på frost. Okay. Så du kører altså en større mængde? Ja. Og det er den samme grunddej, du bruger til det hele? Ja. Okay. Nej, det er det ikke. Det er ikke den samme grunddej. Okay. Den første var en lys. Der er 15% fuldkornsmel i. Durum. Fuldkorn. Den her er 30% i. Og opskrifterne, Henrik, hvor kan man finde dem hen bagefter? Den kan man få ved Bagergruppen. Super. De bliver lagt ud. Tak. 6,5 kilo dej. 3 striver. Deles i 3. Det er 9 brød af 700. Ellers brød og 9 fly. Bliver et af dem for små, så skal det ud til smagsprøve, og der skal helst ligge smagsprøve alligevel. Igen så er muligheden sno den, eller dreje den. Eller lægge den direkte over på.
lave luksusrundstykker. Luksusrundstykker, ja. Og dem har du rimelig succes med at sælge? Dem sælger vi mange af. Og vi bager dem så direkte på hærden, men det er bare for at vise, man kan jo bage i stikker. Okay. Og brødene. Stille og roligt. De har det værste luft ud af. Kan man gøre sådan. Så bliver de lidt mere runde. Mm-hmm. Eller man lægger den over. Helt løs. Vi har de værste luftbobler væk. Og dem er vi nødt til at skære, inden de går i ovnen. Ellers så giver det huller under skoven. Det var ciabatta, landbrød. Den mexikanske. Lækker blød løg. Bare opbevare din spand. Majstrys på. Og igen 3 kilo dej. Det værste luft ud af. Kald igennem. 3 på hver side. Og den er så blød, at vi er nødt til at vride den. Ellers giver det simpelthen for store huller i. Når man kører grunddejen og putter vådt fyld i. Vådt fyld, det er ting, der kommer fra fryser. Gulerødder, det er røde peber. Eller også ting, der kommer fra dåserne. Som jalapenos eller oliven. Så trækker vi 5% af vandmængden fra grunddejen, fordi der er så meget vand i tingene. Og den bliver alligevel blødere. Så vi er nødt til at vride den på den måde her. Og der er jalapenos, der er rød peber, der er sosa og tomater. Og så er der noget chili på det. Sidste dej. Der har vi lavet en med gulerødder i. Og græskarkerner og solsikkerner. Og igen, der er trukket 5% af vandmængden i den. Og den er blød nok. Når man fryser dejene ned, så er de kasser her, de er rigtig gode, fordi dejene ligger mere plan, og det kræver ikke så meget optørningstid. Typisk skal man have dem ud et døgn før på køl, og så skal de stå og blive tempereret, enten ind over græskeskab, eller også tildækket med plastik. Lækker blød. Og her har vi igen 6,5 kilo.
det er jo selvfølgelig op til en selv, hvor meget man vil have. Det er meget nemmere at styre med 3 kilo til de der flyt der. Igen kan vi dele den i 3. Hvis man kun skulle have brød med det, skal vi ikke. 3 brød. Og flyt. Og så kan man selvfølgelig også lave kortere flyt. Eventuelt til sandwichbrug. For at trække den lidt. Sådan. Og den her synes jeg bliver rigtig god. Hvis man bare bager den sådan her. Den må godt være lidt anderledes. Den er meget blød, dejen, så stram den lidt en lille smule op. Og pas på, at der ikke kommer for meget mel indvendigt, så ligger det i klatter, når det er godt. Sådan. Og så i ovnen. Brødene skærer vi. De springer ikke så meget i der, hvor vi skærer, fordi at dejen er så blød. Høj temperatur, faldende, væk til 200, 30 minutter til stykker, 40 minutter til flyt, 45 minutter til brød. Og Henrik, det var 30 minutter til stykker, 40 minutter til flyt og 45 til brød. Cirka. Og man skal lige finde ud af temperaturen. Ja. Jeg sætter mellem 230, masser af damp, og 20 minutter til at starte med. Og så trækker man spjældet, og så finder man ud af, hvor meget de skal have. Men det er cirka 30, 40 og 45. Okay. Og Henrik, fordelen ved de her dege her, det er, som du har forklaret det, noget med, at du kan køre dejen over frost og tage den ud, når det passer dig, at lave mindre mængder og have mange varianter. Kan du forklare lidt om det? Ciabatta-dejene bliver kørt, som italienerne gør, det vil sige, at i det her tilfælde kører de 10 minutter langsomt. Vi har lidt is i, så den har tid til at optage alle væske på en gang. Vi kan komme alle ingredienser i på en gang. De kører 10 minutter langsomt, og de kører cirka 10 minutter, 12 minutter hurtigt. Når man kører fyld i, det våde fyld, så kører man den 3 minutter mindre i anden, og giver den 3-4 minutter med fyld i, for der skal den igen køre glat. Den skal køre glat, når vi kører det våde fyld i. Dejen skal simpelthen kunne optage det.
Og det røde fyld må ikke være frossen, det skal være tøet op. Sådan noget som gulerødder, eller peberfrugter, eller hvad man nu finder på. Så ved jeg, at du har noget salgstips også, at dit personale de sælger de her flyts på lidt atypiske tidspunkter. Du lærer dem at sælge dem. Sælg dem i løbet af ugen. Dem med fyld i koster cirka lidt over 2 kroner der kostpris. Dem uden fyld ligger på cirka 1,5 kroner for 500 gram. Der er masser af fortjeneste på. Og det er smagsprøver op på disken hele tiden. Folk de bliver vilde med det. Og så er der noget med, at du lærer kunderne, at de skal have dem hjem og ligge i fryseren, og så har de dem klar til grillen. Det er en mulighed. Ja. Hvis man sælger flere på én gang, så kan vi gøre det. Ja. Så. Tak skal du have. Så er vi ude af ovnen. Her har vi de mexikanske. Og vi har nogle lande ciabatta. Og vi har nogle neutrale. Vi har nogle stykker. Brød. Landbrød. Ciabatta med gulerødder. Og vi har vores små søde sandwich. Og vi har ciabatta baguette med gulerødder. Det er lækkert. Masser af fugt. De små. Vi har vores den neutrale her. Ja, det er meget frisk. Meget varmt. Vi tager lige en lille. Ja. Vi har landbrød, eller landbaguette. Brødene. Og så har vi jo den her, som også er rigtig våd inde i. Super lækker på, ikke? Sådan. Så ud af en simpel dej mange varianter. Ja, det er forskellige dage, men det er opbygningen af den samme. Fremgangsmåden er det samme. Alle sammen, alle dage har været mindst 4 dage på frost. Optøningstiden på dejene et døgn på køl, og så skal den ud og stå og blive tempereret. Der skal komme lidt gang i den igen. Eventuelt ind over restskab, og de kan blive smaskvåde. Der skal der ikke noget ved. Vender dem ud i mel, og stadigvæk arbejde med. Så fordelen med de her deje, det er, at du kan køre store mængder, og så kan du køre i små portioner på frost og tage små portioner ud, og stadig have et bredt udvalg på det. Lige præcis. Fantastisk. Jamen, tak skal du have, Henrik. Det er godt.